sidst I var, det var omkring juletid, tror jeg, ikke? Ja. Hvor I sådan var med det rigtige i nat, eller ikke det på play, men var det ikke det? Hvor I fremførte jeres julenummer og sådan noget. Kan jo, det? Det er rigtigt. Så er Rasmus Bjerg og... Præcis, og der var sne fra himlen og så videre. Det er fordi City Boys jo har lavet et julenummer. Og jeg sad og så videoen hele tiden, hver dag, 24 timer i døgnet, op til jul. Og der bemærkede jeg noget. Prøv at se her. En chicks, der kan sprede en skold energi. Det er så vigtigt, at vi får en rigtig drengehjul. Og det der, de tænker man, det er bare noget, der er sjovt i videoen. Men det er først nu her for nyligt, altså, som i denne her uge, jeg har fundet ud af, at de er overhovedet ikke med vilje. Det var ikke engang sjovt. Altså, det var, hvad sker der? Det var, jeg skulle tage hammeren ud af Rasmus i det der klip der. Og så umiddelbart... Og jeg stod bare, jeg var overgivet. Ja, han var helt overgivet. Så skulle jeg til at lave sådan en sving, så jeg kunne ramme ned. Men så rammer jeg ham lige i hovedet, ja. Og Thor ligger sådan i en halv time. Det var en SOS. Det var en SOS. Ja. Og det var ikke brækket næsten eller noget, vel? Nej, heldigvis ramte den mig lige her. Du ved, til gengæld fik jeg rigtig hovedpine, men, men jeg slap billigt. Det gjorde du så selv. Blev du syet eller nej? Det var... Nej, overhovedet ikke. Nå, alt var perfekt. Så jeg fik et rundt mærke eller der gik lige sådan 5-5 minutter, før vi begyndte at optage. Ja, ja.